Hej og velkommen til Cepelo. I dag skal vi snakke lidt om at opdatere jeres VCI med jeres ITS 600. Det I gør, det er, at I starter med at gå ind i Settings. I vælger VCI Manager. Jeres VCI det skal have tilkoblet et OBD-stik, en bil, eller i mit tilfælde eller så den her i dag. Den bipper. Og I trykker på serienummer. Den bipper igen og lyser blå, og vi er forbundet. Oppe i toppen op, der kan jeg se, at I har firmware upgrade. Den trykker jeg på, og så tjek for firmware updates. Der er fundet en ny version. Vi trykker Get New Version. Så er jeres VCI opdateret. Har I lyst til at gå ind og tjekke efter, om det skal opdateres, eller om I vil bare gerne kontrollere det efter en opdatering, så kan I altid trykke på Tjek for firmware updates. Så vil I begynde at søge efter opdateringer en gang til, og så vil den skrive til sidst Current version up to date. Tak fordi I så med. Har I flere spørgsmål, er I selvfølgelig altid velkommen til at ringe på 98 18 0203. Vi ses.